Jeg beskæftiger mig ikke med sproget som et tema. Sproget er romanen. Den er bygget af det. Da jeg begyndte at skrive de, der var en af de ting, jeg tænkte, at jeg ville, det var, at jeg ville skrive, at alle samtaler i bogen skulle være fuldstændig meningsløse. Og sådan er det faktisk også blevet. Men alligevel, når de taler sammen, så er der en betydning nedunder det, de siger, selvom det på overfladen godt kan se meningsløst ud. Og så tænker jeg meget på, at romanen her har en meget sørgelig historie i sig faktisk. Men jeg skriver egentlig ikke så meget om alt det sørgelige. Ikke så meget. Det sørgelige er, at der er en datter og en mor, og at moren bliver syg, alvorligt syg. Men jeg tror, det der har optaget mig mest, det er, at hvordan jeg kunne skrive, så sproget var sørgeligt. Sådan så der var sørgeligt. Det var sørgeligt at læse bogen mere, end at det, der står, er sørgeligt. Og det er i virkeligheden sådan, det er at skrive også, det er at prøve at få det, som man kan kalde det tematiske, til at være i ordene, i stedet for på en helt firkantet måde at ville gøre det omvendte.